Næste dag, så vil vi gøre klar til, vi skal have rørt rugbrøden færdig, vi får dem i ovnen. Starter med at lige tage sådan en skål. Sådan der, og så skal vi have noget lumpen vand. Det må ikke være for varmt, det er lige sådan en kropstemperatur. Ja, der kan I mærke, at jeg har fældet med. Ja, fint. Så skal vi have 300 gram vand. Ups, tager jeg lige lidt op. Så er I lidt her igen. Sådan. Så cirka 25 gram gær, altså en halv pakke, jeg har delt med. Så skulle jeg have 25 gram. Ja, det var det også. Og det gør vi lige en gang mere. Vi skal have en dobbelt portion. Så. 25 gram gær. Det. Skal det lige opløses. Jeg lige gør det. Drejkrog her. Der er frikør fra fingeren med. Så, der er det jo opløst, og det er jo også over i den anden. Så. Så tager vi de bløde kerner. Og kommer her i. Og det, som I kan se her, så er de blevet sådan helt tørre ovenpå. Og ned i der er sådan stadigvæk fugtigt. Og det lufter rigtig godt sur. Jeg tager lige en skraber og skraber den ned i. Ja, så tager vi kernerne og skraber i. Og det gør vi også ved den anden. Du har gerne sat bløde fra gården. Så tager vi suren. Det er sådan en dejlig klat, kan I se. Lige med den. Og vi tager den anden. I den anden dej. Så skal vi have noget dej fra køleskabet, det der surdej, eller gammel dej fra sidste gang, fordej, eller hvad du kalder det vildt. Der skal nok cirka 155 gram, lad os se. Der er 151, vi prøver at være den anden form. Vi har nul stille. Det vil den ikke. Sådan. Lad os se, hvor meget der er tilbage. Der er 160. Men så passer jeg lige, jeg får lige en lille klat over i den anden. Så. Skal vi have noget. Nu kan jeg prøve at finde mig ned i. Jeg skal lige have noget rundt. Det er 500 gram rugmel. Så.
klar til at starte dig. Vi har sådan en Kenwood røgmaskine med sparkel. Starter lige så stille op. Så skal ikke have op over kanten. Så får vi med i. Der er dejligt fint. Jeg tror, det er godt nok. Nu har jeg kørt den et par minutter eller tre her. Det er godt kørt sammen. Sådan. Sådan. Men der står køre, nu kan vi lige veje dig af til den næste gang. Du har 200 gram. Færdig dig. Er den her person 200 gram af den anden? Så har vi de første 200 gram. Resten her kan vi... Det er bare lige til pynt. Lige sådan lidt forskellige ovn før. Så er næste dig klar. Lige 200 gram den sidste klat. Og også lige rigtig ind i. Ja. Resten skal vi have i det næste rulle. Der er lige bagpapir her. Færdig. Og så lige et print på. Så. Og så skal vi lige en lille smule vand ovenpå. Det siger mig lige at vaske fingrene her, så vil vi lige tage det og komme ovenpå sådan lige. Ja. Så det holder dem fugtige, så tager vi lige en pose. Så er det klar til at sætte det hævning, og det tager en time cirka. Måske en time og 10, alt afhængig af. Så er det klar til at sætte det hævning. Ja. Klar til det. Så er der en god times tid. Ja. Brødene hæve, så sætter vi dem i ovnen, så på 200 grader. Skal vi lige have dem ind, så vi lægger dem i en hånd. Sætter dem bare i den nederste del af ovnen. Og det er en almindelig ovn, ikke varmluft, almindelig ovn. Så, og så. Lige en lille smule vand ind i bunden af ovnen. Sådan der. Så
Så er robrøden i gang med bage. 200 grader, en time. Og når det er to brød, så er det en time og 5 minutter. Så.